I det har vi en momssats på 25% og en masse byråkrati og regnskab med indgående og udgående moms, samt vi bliver øh, franejet og svindlet for ofte over 10 milliarder kroner om året fra internationale bander, der bruger diverse øh, falske erklæringer og øh, folk på nem idé og det ene eller det andet. Det som vi foreslår, det er at man simpelthen afskaffer momsen fuldstændig og går tilbage til det man havde i 60'erne, nemlig en oms Omsen kan ikke trækkes fra, så den er meget nemmere at administrere. Det kan gøres fuldstændig fuldautomatisk. Få, vi, forestiller os, at man kan sætte omsatsen helt ned til 10 procent. Så det vil i mange tilfælde faktisk kunne betyde, at udbydere af i hvert fald serviceydelser, de vil kunne sætte deres pris ned og dermed få øget, og øget omsætning og dermed øget indtjening. Plus, at de får mere tid til sin familie, i stedet for at bruge den på administrativ momsarbejde hver eneste aften.